Hej alle sammen, velkommen til den her video. Og i dag skal jeg vise jer et hack. I har nok set på sådan YouTube og TikTok de der board, hvor man sådan, jeg kom til at spille noget ketchup, og så ruller man det bare op. Jamen jeg har lige fundet ud af måde, hvordan man kan lave det helt for frit. Så jeg har lige spist en pakke af de her saltstænger. Og så har jeg en lineal. Okay, et sekund. Jeg henter lige ketchup. Så har jeg ketchupen. Bare lige. Dryp. Okay, så ser I bare her. Så jeg tager den her. Så tager jeg bare og gør sådan her. Lad mig lige gøre, så I kan se. Og så den driller mig lidt, men se. Der er ikke noget, jeg samlede det bare op. Altså, fuck hvor sej. Okay, vi ses. Så ja, hvis I vil, prøv det, fordi det er så nemt. Altså, jeg vil dø for det hack, det er så nemt. Mor, vil du lige sige, det er så nemt? Okay. Jamen, det er så nemt. Så jeg håber, I vil prøve det, og ja, hej. Og så vi ses, og hej.